Ja, der er grund til, at de jubler, fordi i sidste uge, der var vi altså med til at hive hele 9 VM-guldmedaljer i orienteringsløb hjem til Danmark. Så måske er det på tide, at vi giver sporten her noget mere respekt, fordi den er altså noget mere udfordrende og ekstrem end barndommens hyggeløb, som vi måske kan huske det. Og godmorgen og velkommen til jer så. Tak. Emma Klingenberg, Ida Bobak og Maja Allen. Nu ser vi jo lidt på medaljelisten her, og stort tillykke med de her mange medaljer. Hvis vi nu lige starter med dig, Emma. Du fik 2 guldmedaljer. Hvad fik du dem for? Det var i damestafet sammen med Ida og Maja, og så var det i en sprintstafet, hvor jeg holdt med Maja og 2 drenge. Ja, godt gået. Og Ida, dine 2 medaljer, hvad var det for? Det var damestafetten, sjov nok med det så, ja. Og så langdistancen. Ja, og Maja, du fik så faktisk 3 medaljer. Hvad var det for? Det var også igen sprintstafetten med Emma og de 2 herrer, så damestafetten, og så har jeg vundet en individuel sprint også. Så vil det sige, at du er en lille smule bedre end de 2? Ej, Emma hun sagde til mig, Emma har kun stillet op i 2 løb og har fået 2 medaljer, så... Okay, så hvis du har løbet et tredje, så er det også være. Selvfølgelig, lad os bare lade den ligge der. Men det her med, at det faktisk aldrig nogensinde før er sket for Danmark, at vi har fået guldmedaljer. Altså, hvad har I dog gjort rigtigt? Altså, det er jo helt vildt, at det ikke lykkedes før, og så gør I det lige pludselig. Jamen, jeg tror, gennem flere år har vi forbedret os rigtig meget, og vi har drømt om at nå det her mål i lang tid. Så har vi trænet benhårdt mod det og presset hinanden. Så der var flere ting, der er gået op i en større enhed i år, og så er vi så endelig lykkes. Det har bare været mega fedt. Ja, I ser også glade og stolte ud. Det er en god grund til at være. Men altså Danmark, det er jo et fladt land. Altså Maja, det er et specielt godt land at være orienteringsløber i, hvis man sådan virkelig skal træne og løbe terræn og kunne alt det, som alle de andre nationer kan. Ej, det er det ikke specielt, nej. Altså hvis man ser på Norge, Sverige og Finland, så har de meget større skove, og der er mange der dyrker det, så der er meget større talentmasser at gøre med. Men jeg tror, at vi er rigtig gode til at søge ud, og så er vi gode til at udnytte de talenter, vi har. Vi har et rigtig godt rekrutteringsprogram helt fra, man er ungdomsløber og så op til senior, som vi er. Og måske skal vi lige prøve at få opklaret nogle af de der fordomme der. Ida, altså voksenskattejagt, det er det jo ikke det her, vel? Altså, hvad er forskellen på de der sådan, børnehyggeløb, nogle af os måske har løbet i folkeskolen, og så det orienteringsløb, som I laver? Altså, vi skal ikke ud og løse opgaver. Vi skal ikke ud og lave sudoku eller sådan et eller andet mærkeligt. Jamen, vi skal bare hurtigst muligt finde vej hen til en post, som vi registrerer os ved, og så videre. Og så kortene, de er virkelig nøjagtige. Altså, det er ikke sådan noget håndtegnet, hvor at skalaen ikke helt passer. Altså, det er virkelig gennemarbejdet. Man bruger sådan en laserscanning til at lave kurverne ud fra. Så betyder det også, at I er sådan nogle, der er vildt gode til at finde vej, når I er på ferie og sådan noget? Man skal bare give jer kortet. Ja, hvis man skal huske kortet. Så skal det nok gå. Vi satte jer faktisk på en lille opgave her tidligere på morgenen, fordi selvom det ikke har særlig meget med det rigtige orienteringsløb at gøre, så sendte vi jer faktisk ud på en lille rute her i Tivoli. Og som vi kan se her på billederne, så tog I imod udfordringen og løb afsted i regnvejr. Det var pænt af jer i øvrigt. Men på den måde kan vi jo så lige få et lille blik ind i, hvordan I ser ud, når I er i aktion. Og man kan se, at I løber afsted der med jeres kort, studerer ruten, og så er det ellers bare derudad i fuld firespring. Men når man løber et orienteringsløb, så er man jo også tit alene på lange stræk af ruten, hvor der måske ikke lige er nogen, der holder øje med en. Hvordan undgår man egentlig, eller hvad jeg tænker, lad mig spørge på den anden måde, hvordan kan man være sikker på, at I ikke snyder? Altså, I kunne jo bare sige, om jeg har post 5 og så videre. Jamen, vi løber med sådan en her chip, som ligger her. Det er sådan en, som ved hver post, vi kommer forbi, så registrerer den, at man har været der. Og så når vi kommer til mål, så kan man så aflæse chippen og se, at om Emma har været ved alle posterne. Og se, hvilken tid man har brugt. Så det er egentlig meget let at se. Så selvfølgelig svaret er elektronik, det hele ligger lagret. Ja. Og selvfølgelig ikke vi aldrig får snyd. Selvfølgelig ikke det. Så vil medaljen ikke føles lige så godt, når man har det. Men så det her med kortet, fordi du var inde på det lige før, ikke også det her med, hvordan I ligesom har 3D-kort, og hvordan I visualiserer. Nu kan vi måske lige prøve at kigge på det kort, som I fik udleveret her til morgen, da I så skulle løbe det her lille Tivoli-løb her. Ja. Hvad er det egentlig, I gør, når I modtager en rute, og så skal prøve at afbryde sådan et kort her? Jamen, altså, vi har jo prøvet at kigge på kort i virkelig mange år. Så når vi ser sådan så rigtig hurtigt, så dukker der bare 3 billeder op inde i hovedet. Altså, når jeg ser det her, jamen, så ser jeg en masse bygninger, og jeg ser nogle træer og sådan noget. Så ja, og så kigger man sådan bare op og siger, nå, men der er bygningen, så er det der, jeg står. Og er det så fordi, du ligesom prøver at forestille dig, hvordan det ser ud, så du kan genkende det, når du ser det på ruten? Eller ja, hvad er det lige præcis. Ja, altså jeg kigger ligesom på alt det, der er tegnet, og ser, jamen, hvilke former har de. Og så kigger jeg op og finder, okay,
måske det hus, der har den form. Ja, okay, så er det der, jeg skal. Men altså, for sådan en som mig, der ikke er specielt god til at finde vej, så tænker jeg bare, hvordan gør I så det? Fordi altså, det er jo fint nok med et kort, men man skal jo også vide, hvad vej man vender, og hvad der er højre og venstre i forhold til det, man ser på kortet. Ja, altså vi har jo vores kompas, som vi altid støtter op med, som vi har her på fingeren, når vi løber, og det peger altid mod nord. Så ja, det kan man bruge ud fra. Så normalt, nu er der ikke så mange højdekurver herinde, men vi bruger rigtig meget højdekurven også. Og det er noget af det, som folk er rigtig svært ved, når de starter, fordi det er jo ligesom bare nogle ringe, og så derudfra skal man ligesom forestille sig hele det der landskab af kurver. Og det, ja, det er især det, vi bruger, fordi at det kan man ligesom ikke tegne så meget anderledes fra land til land. Det kan godt være lidt individuelt, hvor store stenene er der på kortet og sådan nogle ting. Men kurverne, de er ligesom altid. Okay, så I er bare skrappe til det der med korter. Men lad os lige prøve at kigge på noget af jeres udstyr også, fordi vi andre, hvis vi trækker noget løbetøj, så er det jo sådan noget tyndt noget, vi ligesom kan ånde i, og som ikke gør, at man sveder alt for meget. Men der er jeres jo lidt anderledes. Skal du prøve at forklare det? Ja, jeg har taget nogle sokker med. Løber tit i sådan knætejs, som egentlig er nogenlunde normalt. De er lidt tykkere, og så har jeg sådan nogle ret tykke sokker på. Fordi der er rigtig tit brændenalder, rumbær, en masse grene, der ligger på jorden. Og for lige at skåne en skinneben lidt, så har man sådan nogle her, der ligesom tager det meste. Og så også tøjet, det er også meget mere sådan rivstærkt. Før ellers så vil, altså hvis man tog normalt løbetøj på, så vil man bare flænske i stykker. Ja. Men betyder det, at I mere eller mindre altid har et par rifter på kroppen, selvom I lige har det her tøj på? Ja. Det er, jeg er tit blevet spurgt, om jeg har en vild kat eller et eller andet. Nej, jeg løber bare ikke. Okay. Men det her med, at Danmark jo måske ikke er det sådan mest optimale træningsland, når man så dyrker orienteringsløb, altså Emma, når I er ude omkring i verden, hvad er det så egentlig, I oplever også? Fordi så er der jo alle mulige andre ting på ruten, er der? Jo, men det er lidt sjovt, fordi vi har jo alle sammen været i rigtig mange forskellige lande og løbet orienteringsløb, men det er tit, når man kommer hjem, så siger man, hvad var det egentlig, jeg så? Jeg var bare ude i sådan en skov. Men det er jo det, vi synes er fedt, og når vi er ude i andre lande, så vil vi jo gerne opleve, hvordan terrænet og skovene de er i de andre lande, så vi kan lære at læse kortene og løbe i terrænet i steder. Så nu er vi VM var i Skotland, så har vi været rigtig meget i Skotland og prøve at lære, hvordan man skal orientere derovre. Så, ja. Og vilddyr, er der nogen af dem på ruten? Ja, man møder da et par fasaner og vildsvin og elge og lidt af hver en gang imellem. Men det hjælper med farten så også, ikke? Så er man benene. Jeg synes sådan en elg med stort bliver. Du får lige adrenalin til at ja. Eller en vildsvin i mor der med unger, eller sådan noget, ikke? Så skytter man sig også. Prøv at høre, I skal have kæmpe stort tillykke med medaljerne, og hvor er det dejligt at se, at Danmark nu er verdens bedste orienteringsløbernation. Godt gået i 3. Ja, tak.